I dag skal mine venner og jeg gætte, hvem der er kærester og hvem der er søskende. Deltagerne træder frem en efter en, hvor vi har 2 minutter til at stille dem spørgsmål. Har I nogensinde sovet i seng sammen? I er også et kærestepar. Tænk, hvis det ikke er! Det er op til deltagerne selv, om de vil lyve. Og vi er så søskende. Eller snakke sandt. Og vi er kærester. Den af os, der gætter flest rigtige, vinder 1000 kroner. Lad os komme i gang. Jamen, par 1. Velkommen til. I stiller jer bare op her. Jamen, fortæl lidt om jer selv. Jeg hedder Albert. Jeg er 18 år. Ja. Og jeg hedder Cecilie. Jeg er 20 år. Ja. Vi er så søskende. Ja. Og I er søskende, simpelthen? Ja. Okay. Altså, umiddelbart ligner I faktisk også lidt et søskendepar. Allerede er jeg lidt i tvivl. Hvad hedder I? Jeg hedder Albert. Jeg er 19 år. Og 19? Jeg hedder Cecilie, jeg er også 19. Og vi er kærester. Okay. I ligner ikke i tvillinger i hvert fald. I siger begge to, I er kærester. Ja. Ja, okay. Nu er det jo sådan, når man er søskende, så har man jo ligesom en far og en mor, tænker jeg. Har I det? Ja. Ja, det har jeg. Og det er jo den samme. Ja. Sådan er det jo, når man er søskende. Ja. Hvem kan jeres forældre bedst lide af jer? Det må mig. Være mig. What the fuck? Det er sikkert mig. Okay. Det er vi jo så ikke enige om. Hvad er det mest irriterende ved hinanden? At han smasker virkelig meget. Smasker? Han har altid gjort det. Ja. Okay, og hvad er det mest irriterende? Jeg synes, det mest irriterende er, at hun bare går ind på mit værelse og tager ting uden at spørge om lov. Så låner hun lige en oplader, eller et par bukser, eller en trøje, eller noget. Hvor mødte I hinanden henne? Okay, vi går i klasse sammen. Var der en pick-up line? Nej. Og hvem stod for den? Nej. Nej. Ah, okay. Det var bare charme. Det kunne være fedt at høre pick-up line. Det var bare charme? Ja. Var det dig, der stod for det, eller hvad? Det var det sgu. Sindssygt. Ligner det hinanden? Jeg har begge 2 blå øjne. Der er også lidt øjenbryn, men du ved. Der er ikke så meget, vel? Det kan vi godt blive enige om. Fair nok. Og hvad, hvis jeg skulle sige en ting, der var nice ved hinanden, hvad skulle det så være? Du er meget sjov. Meget sjov. Okay, fair. Okay, indtil videre så tror jeg i hvert fald ikke, I er søskende. Men har I mødt hinandens forældre? Altså, I har mødt hinandens forældre endnu, ikke? Ja. Var det akavet første gang? Nej, det havde vi jo gjort flere gange. Vi var gode venner inden. Ja, vi går i klasse sammen, jo. Hvis det er, at I nu er søskende, som I jo påstår, I er, så må man jo også elske hinanden på en eller anden måde. Selvom I ikke er kærester, så elsker man hinanden som søskende. Gør man ikke det? Selvfølgelig. I elsker hinanden. Må jeg lige hørt ja? Ja. Ja, okay. Hvad er det, der gør, I elsker hinanden? Er det bare I søskende, eller har I nogle gode personlighedstræk, I tænker, shit, det er min søster? Altså, man har jo kendt hinanden hele ens liv. Ja. Gået mange gode minder sammen. Og kom med et godt minde. Thailand, familieferie. Thailand, skud til Thailand. Det kan jeg sgu noget. Det kan jeg sgu noget. Hvad siger vi herovre? Jeg tror, det er meget sådan klassisk, at han er der sgu bare for mig. Det her. Jamen, jeg tror, jeg har hørt det, jeg skal høre. Shit. Tak for det. Okay, så er det jer. Hvad hedder I? Jeg hedder Frederik. Jeg hedder Emma. Gammel er I? Jeg er 24. Jeg er 22. Okay, så er det lidt mere. Okay. Så kan I sagtens være sådan søskende. Hvad er I? Søskende? Kærester? Søskende. Tænkte jeg nok. I er søskende, siger I? Det siger vi. Det siger vi. Ja, og hvad er I? Vi er kærester. I er kærester? Okay. Så han er storebror? Ja. Hvordan er det, hans storebror? Er han der sådan for dig, eller? Ja. Ja? Og sådan, har I nogensinde sovet i seng sammen? Ja, da vi var små. Måske ja. På ferie. Tænker jeg. Ja. Der blev vi da værelse lidt. Var det hyggeligt at sove i seng sammen, da man var lille? Jeg kunne i hvert fald godt lide det. Okay. Det var rigtig hyggeligt. Det var rigtig hyggeligt. Og hvor har I mødt hinanden? På gymnasiet. Okay, hvor han? Helsingør Gymnasium. Hvad for noget? Helsingør Gymnasium. Helsingør Gymnasium. Så I har vel været sammen i noget tid, går ud fra? Snart 5 år. Så vidt jeg husker i hvert fald. Ja, runder snart de 5. Ja. Huller din bror meget? Ved du det? Altså, jeg tror det kunne gå. det tror du? Ikke det der nu. Ej, det er, ja, det gør han vel. Fint nok. Fint nok? Okay, sindssygt. Jeg kan jo godt mærke, at jeg tror ikke en skid på jer lige nu. Men I siger søsne, hvad med sådan, altså, hvordan er han i byen og sådan noget? Altså, han er en flot fyr. Jeg kunne godt forestille mig, at du ved, det går amok derude, og pigerne hele tiden approacher ham. Yeah. Du ved, altså, hvordan altså, er det som søsne? Altså, vi går ikke rigtig i byen sammen. Nej, I går ikke i byen sammen. Tager I nogensinde i byen sammen? Nej, jeg tror faktisk, det har vi faktisk aldrig været. Nej? Nej. Hvorfor ikke? Jeg tror ikke. Vil det være akavet, eller? Ja, men det ved jeg ikke. Altså, jeg må ikke komme med ham, synes han. Så. Det er ikke så fedt at se ens søster blive bakt på af ens venner i byen. Nej, så, det kan selvfølgelig godt. Du må godt blive væk. Blive væk. Det er svigerforældre. Hvad synes du om hendes svigerforældre? Jeg elsker hendes svigerforældre. Er I meget sammen med svigerforældrene? Ja, og har været mere, end vi er nu, ikke? Men, ja. Men sådan. Ja, dengang vi begge to boede hjemme, var man jo ligesom meget sammen med svigerfamilien. Ej, hvor er det umuligt, I ikke er kærester. Eller så spiller I den fucking godt. Okay, jeg synes faktisk, det lyder meget overbevisende, det her. I kan bare træde tilbage igen. Tak for det.
Men vent lige, inden vi går videre til næste par, så skal I jo lige have smøren. De her videoer, de har kostet utrolig meget at lave, så det vil betyde alt for mig, hvis folk er så hoppet ned og smed et sub og et like. Næste levende billede. Okay, ja. Kan vi lige få navnet til at starte med? Smitter. Jeg hedder Chalfe. Smitter og Chalfe, okay. Se. Hvad er I, søsne eller kærester? Vi er kærester. I er kærester simpelthen, okay. Og hvor gamle er I? 18. Og 17. 18 og 17, og I er hvad? Søskende. I er søsne. Milla, hvor gammel er du? 18. 18. Jeg hedder Chalfe, og jeg er 18. Ja, okay, nu begynder jeg at tro, at folk også lyver om deres alder her. Det har jeg ikke lige tænkt over. Jamen, Chalfe, prøv at overbevise mig om, hvorfor hun er din søster. Fordi vi er født af den samme mor. True, det håber jeg da, jeg vil sige, din søsne. Hvordan mødte I hinanden? Det gjorde vi på Smitten. Smitten simpelthen? Ja. Okay, ikke sponsoreret, men ja. Smitten, okay, og hvordan foregik det på Smitten? Sådan, det er sådan noget, hvor man har nogle spørgsmål og sådan noget. Ja, altså jeg skrev jo til ham og var sådan der, hey, og så svarede han bare tilbage. Okay, nice. Er du glad for, at du svarer? Ja, det er. Ja, det er du. Ja. Hvor lang tid har du været kærester? Et år. Okay, hvis jeg ikke tager fejl, så Smitten, så har man sådan en række af forskellige ting, som man skriver på sin bio, ikke? Jo. Sådan nogle mærkelige ting, sådan nogle quizzer og sådan noget der. Ja, jo, det kan man, hvis ikke man magter at lave dem. Okay, magtede jeg at lave det? Jeg har. Det havde Chalfe ikke. Du havde ikke? Okay. Så var der nogle bestemte ting, du lagde mærke til i den bio, der var sådan specielt goofy eller whatever? Ja, der var en masse emojis og farver og jeg ved ikke. Var der en quiz? Ja, der var en quiz. Der var en quiz. Hvad handlede det om? Kan du huske det? Det handlede med hende og... Ja, det er sådan noget ja-nej-spørgsmål, ja. Så... Nå, okay. Hvor god var du til den? Pænt dårlig. Opdager du tit, at han sådan har piger med hjemme, eller? Nej, det gør jeg ikke rigtigt. Det gør men... du da ikke? Det gør du da ikke så meget? Nej. Nej. Ja. Hvad med hende og drenge? Der har været et par stykker. Der har været et par stykker? Ja, der har været et par stykker. Jeg har set nogle forskellige i hvert fald. Okay. Lidt ind og ud der. Okay, den er faktisk lidt svær, den her, synes jeg. Hvad er det, der gør, I elsker hinanden? Ja, vi er sammen. Altså, det er jo fedt at være sammen. Det er fedt at være sammen. Vi har sammen humor, og så jo, tak. Vi har det sjovt sammen. Så. Ja, okay. Ej, jeg tror, at han er bare sød og betænksom og meget sådan god med alle mennesker, og det er værd til at lægge noget med ham. Ja, jamen, det er tilbage med. Ja. Altså, det er hende, der redder den, skal jeg lige hilse at sige. Ja, par nummer 4. Kæft, mand. Og det er nogle alsidige mennesker i studiet i dag. Altså, det er en fornøjelse. Jamen, hej. Hej. Hvad er det, hedder I? Jeg hedder Amalie. Jeg hedder Ferdinand. Ja. Og hvad er I, søsne, kærester? Ja, vi er kærester. I er kærester? Ja. Ferdinand, hvor gammel er du? 18 år. 18? Jeg hedder Amalie, og jeg er også 18. Okay, jeg er sikker på, at folk lyver om deres alder. Altså, elefant i rummet, men I ligner jo heller ikke søsne. det kan vi jo godt snakke om. Og hvordan har I mødt hinanden? Det var på gym. Hvordan skete det sådan? Var det sådan, du ved? Eller hvad var det? Er det for mig? Gym, Smitten. Hvor var det? Det var gym. Hvilket gym er det? Gladsaxe Gymnasium. GG? Ja. Sindssygt. Og hvordan, altså, I til en fest, eller hvordan foregår sådan noget? Ja, til en fest. Okay, der gik lidt lang tid, før I svarede. Ja. Hvornår har Ferdinand fødselsdag? Den 27. april. Hvornår har hun fødselsdag? Den 9. marts. Nej, undskyld, maj. 9. maj. Jeg ved simpelthen ikke, hvem der er... Hvem der er kærester, hvem der er søsne. Jeg tror, det stiller forfærdelige spørgsmål. Skud til GG. Er det ikke det, det hedder? Jo. Og til den der fest, hvor I sådan ser hinanden, hvordan sådan snakker du med hende til at starte med? Det kan jeg ikke huske. Jeg synes ikke, det er nogle romantikere og drenge, vi har i studiet i dag. Det skal jeg da være ærlig at sige. Så fandt I ud af, at jeg tager på date eller whatever? Ja. Vi tog i biografen. Hvad så I? Var det en gyser? Var det sådan en, hvor man... sådan, hvis det bliver lidt skræmt, kan du sagtens lige... Nej. Du er Indiana Jones. Og den nye? Ja. Var den ikke fucking dårlig? Jamen, altså, jeg tror allerede, jeg har svaret. Tilbage med. Altså, enten så det her, altså, snyd af fire. Og sidst det her, altså... Altså... Ja. Hvad så? Altså, I er... Vi er søstre. I er søstre, okay. Mm-hmm. Altså, I ligner jo latterligt meget hinanden. Der er jo no way, I ikke er søskende. Er I kærester eller søskende? Vi er søskende. Ja. I ligner jo hinanden ret meget, vil jeg sige. Ja. Synes I også selv det? Nej. Okay, så 25 og 17. Det er jo sådan rimelig, er det ikke rimelig sådan et stort spring egentlig, når man er søskende, eller hvad? Du er en efternøler. En efternøler? Ja. Okay. Og hvad er sådan...
har I så, I har så også vokset op sammen, tænker jeg? Ja. Hvad sådan, jeg kan godt forestille mig, at du måske sådan har nogle ting, du synes er lidt irriterende ved hende. Ja, hun er jo lille søster. Ja. Så det er jo så, bare... Hvad er der irriterende ting ved hende? Lad os snakke om, lad os nævne dem. Jamen, nu har hun jo sovet hos mig i dag, og bare tøjet, der skulle... Jeg tror ikke, jeg har noget tøj, der ikke ligger på gulvet hjemme hos mig nu, for eksempel. Okay, ja. Yes, det er irriterende. Og hvem er forældrenes favorit? Det er mig. Det er dig? Ja. Nu. Ja. Sådan er det som regel med den yngste? Ja. Ja. Ej, jeg er faktisk favoritten. Nej. Jeg er jo... Hun er længst i systemet i hvert fald. Ja, men så er det også super, at det er mig, der er jeg længst. Har for nylig givet et barn et barn. Er det rigtigt? Det giver point. Ja. Er det rigtigt? Det er rigtigt. Og du er 25? Ja. Og hun er halvanden. No way. Altså, jeg er 24 nu. Det skal jeg ikke bede om. hvor gammel er kæresten? Han er ligesom mig, 25. Men sådan, lad os sige, det var en verden, hvor I var kærester. Mm-hmm. Tror I, det ville være et godt forhold? Ja. Sundt. Ja. Okay. Mm-hmm. Et sundt forhold med sin søster. Ja. Det er alligevel første gang, jeg hører det. Det skal være ærligt. Ja, men altså, jeg tror, jeg har alt, hvad jeg skal bruge. Okay. Okay. Jamen, så skal jeg jo til at vurdere, hvad folk er, ikke tænker. I starter med at komme herop. Jeg siger, I er søster. Ja, nummer to her. I griner nok, men I er 100% kærester. Tænk, hvis det ikke er. Nummer tre her. I er også kærester. Lad os være ærlige. Tilbage med jer. Hvad ved godt, I kærester? Og nummer fire her. 100% kærester også. Jeg tror ærligt, jeg har alle rigtigt lige nu. Og så her. Tænk, hvis de er kærester. Det er det sidste fuck. Altså, I er selvfølgelig søster, tænker jeg, ikke? Jo. Jamen, simpelthen. Igen. Hej. I er et søsterpar. I er et søsterpar. I er et kærestepar. I er også et kærestepar. I er kærester. Jeg er meget overbevist om, at jeg har alle rigtigt her. 5 mod 5. Jeg skal ikke grine. Det er rigtigt. Der er ikke så meget at sige. Alt er rigtigt. Tak for det. I to, I er søskende. Okay. Indtil videre, så tror jeg i hvert fald ikke, I er søskende. I to er kærester. 100%. I er kærester. I er kærester. Det tager lige lidt tid. I er søskende. Ej, jeg tror, jeg har dem alle rigtigt, faktisk. Sandheds team, vi skal til at finde ud af, hvem der gætter flest rigtige. Hvad siger vi her? Lad os starte med dig. Hvordan synes du, det gik? Jamen, jeg synes, det gik fremragende, som jeg også sagde til dem. 5 ud af 5 rigtige. Okay, 5 ud af 5. Hvad siger Willy? Jeg har det meget ligesom Jon. Jeg havde problemer med spørgsmålene, men 5 ud af 5, uden tvivl. Jamen altså, jeg siger også 5 ud af 5. Ej, der er nogen, der griner bagved med Willy. Læg mærke til det. Ja, og der var ikke nogen, der griner med mig. Nej, der er ikke nogen, der griner med mig. Og er der nogen, der griner med mig? 5 ud af 5 rigtige. Så skal I ikke altså. Okay, hvad? Det der også, er fint. Jamen, skal vi finde ud af det, hvad? Ja, lad os gerne. Ræk hånden op, hvis I har fået Jon rigtigt, eller Jon har fået rigtigt. Nej, du kan få to. Nej. Prøv, det er dårligt. Men hvad? Nej, hvor er det dårligt. Du får to rigtige ud af fem. Der er tre af dem, du har kaldt forkert. Ej, det er fuldstændig vanvittigt. To ud af fem rigtige. Ej, det er fuldstændig vanvittigt. Du kan gå ned i historiebøgerne som årtiers dårligste. Det er meget overskående. Ja. Ræk hånden op, hvis Willy fik jer rigtigt. Også kun to. Nej, vent lige. Nu er jeg også nervøs. Ikke det der larm, mand. Ej, hvor er folk... Hvor er lort. Hvad vi så? I var gode til at lyve. Helt ej, vent lige. Ræk hånden op, hvis jeg har fået jer rigtigt. Nej! Okay, roligt. Hvad sker der? Kanalen er crazy. Uafgjort. Jamen, hvad gør vi så? Jamen, altså... Ikke noget at gøre? Der er ikke noget at gøre. Nej, okay. Vi er jo alle sammen lort, jo. Ja. Lad os lige give en undskyld. Ja, sorry. Ja. Sorry, alle jer. Jeg gælder rigtigt. Det er mærkeligt. Hvad hedder det der Freud noget? Hvad? Det der Freud? Det der... Kender ikke det der? Hvad er det, du siger nu? Det der Ødepus. Er vi tilbage i... Nej, det der om moren. Kan du følge mig? Ej, ved ikke, hvad jeg mener?